Hej Sara. Jeg sidder lige nu i lufthavn og er på vej hjem fra Ho Chi Minh. Det gør jeg, fordi jeg har solo backpack i Vietnam. Rejst fra nord til syd en måned. Været i Hanoi, Ninh Binh, Da Nang, Hoi An og Ho Chi Minh. Det har jeg optaget og kørt sammen til en lille video der, og det her, det er hvad jeg fik optaget. Filmer den? Ja. Nu så det på første gang. Om det er dumt, at jeg ikke lige har afprøvet det, det ved jeg sgu ikke. Okay. Ja. Fuck, det bliver tungt. Prøv at tage den siden. Yes, let's go. Okay. Smukt. Så går vi sgu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får sådan lidt det ikke af at skulle gå rundt med det her i offentligheden i København. Jeg har ikke slukket det, man gør. Nu er det slut marts. Og det vil sige, at der er ingen blade på træerne. Og når jeg kommer hjem om en måned, så er der. Ja, så er det rundt. All green. All green. Så er jeg ude at spise min første mad i Vietnam. Jeg blev placeret her ved det høje bord, som er sådan nogenlunde semi-almindelig størrelse. Det svarer nok til sådan, jeg føler, at det er lidt et børnebord. Men det er ikke et børnebord i forhold til alle de andre borde, som folk sidder ved. Og så kommer jeg bare lidt til at tænke på sådan, hvorfor er det egentlig, at de er så lave? Er det bedre at sidde i den stilling, tænkte jeg. But I don't know. Maybe I will find out. Jeg føler, at der er nogen, der kigger. Det skal man seriøst lige vende sig til. Men det er lige meget. Jeg bliver glad for, at jeg har de her videoer, så jeg skal være ligeglad med, at der er folk, der kigger, mens jeg filmer. Okay, jeg har sat mig på en sidegade, hvor at jeg har bestilt pho. Og det er luksus, det er billigt. Fuck, altså, overvej det lige. Ej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme over her. Det er jo ægte crazy at tænke på, hvordan hun faktisk kommer over vejen. Jeg har fået et tip fra Laura, og tippet er, at jeg skal bare være stålfast nok på, at jeg skal over den fucking vej. Det har jeg gjort indtil videre, og det har faktisk virket helt fint. Jeg er ikke blevet kørt ned endnu. De første dage, der var jeg sindssygt bumpet efter virkelig mange indtryk, og efter at skulle være på en eller anden måde alle roller i en. Både at være den, der skal have alle idéerne, også være den, der sådan er praktisk, når hvordan kommer vi derhen, og også den, der sådan er ansvarlig at have fornuften med, ligesom. Og det var sindssygt hårdt. Eller det tog i hvert fald bare virkelig meget energi. Jeg tror bare generelt virkelig, at jeg lige skulle finde mig til rette. Jeg havde sgu lige et moment på værelset, hvor jeg græd. Der føltes en måned som rigtig lang tid, når man sidder på anden dag. Da det først ligesom var kommet ud af systemet, så var jeg også sådan, okay shit, det er klart, at din krop reagerer på, at du har taget sådan en stor beslutning om at tage så langt væk, og ikke rigtig har planlagt det store. Thank you. De der damer ved siden af, de store grindammer. Så jeg tror 100% jeg blev snydt, men det er fint. Jeg vågnede en morgen og tænkte sådan, okay, nu tager jeg ned og løber en tur rundt om søen, inden at byen står op, for at gå derned og se, at der allerede er 7 forskellige grupper af mennesker rundt om søen, som laver morgengymnastik til virkelig heftig musik. De her første klip i mine første dage krummer jeg totalt herover. Sådan. Jeg ved ikke, jeg var lidt camera shy, tror jeg, de første par dage. Jeg skulle lige finde ud af, hvordan jeg skulle snakke igen til et kamera. Og efter der lige var gået nogle dage, så fandt jeg ud af, hvor stor en befrielse det faktisk var at have kameraet og snakke til, nu hvor jeg faktisk var alene. Ej, det er nuttet. Fuck, det er cute. Jeg er virkelig overrasket. Den her, den er virkelig sød. Jeg har en dejlig seng her. Jeg har masser af plads. Toilettet herude. Ej, det er så sødt. Ej, det synes jeg virkelig er cute. Nej, hvor er det flot. Nej. Og så prøv at se, så fandt jeg ud af det her. Så, så kan jeg lige kigge ud, imens jeg er i bad. Prøv at se, hvor fint det er. Jeg føler virkelig, det er sådan et cruise fra 90'erne. Jeg vil meget hellere have det her, end jeg vil have noget sådan helt nyt. Og det siger jeg nu, og så håber jeg, at båden ikke synker. Fordi det er gammelt.
Den er virkelig ikke så god, den her dør. Se, den er helt her øverst. Sådan, døren passer ikke rigtigt. Men det er fint, det er fint, det er fint. Jeg elsker, at partybåden er hernede, mens jeg er på pensionisthotellet. Nu har jeg taget det absolut længste bad. Jeg føler mig meget clean, meget ren og meget klar. Jeg har lige en halv time tilbage, inden at vi nok er på land, så tænker jeg, at jeg skulle sidde lige her og lige skrive lidt dagbog. Jeg tror hurtigt, at jeg mærkede sådan et behov for at passe på mig selv. Hjemmefra havde været sådan, okay, jeg drikker ikke på den her tur. Hvis jeg kan undgå at gå ud efter sådan, at det er blevet sådan virkelig mørkt, så gør jeg det. Og sådan ikke sætte mig i nogle situationer, hvor at man føler sig utryg. Især når man er så langt væk fra det, man kender. Og sådan, det gør ikke noget, at jeg er alene det meste af tiden. Det er også derfor, jeg har taget sted alene, så det er okay at være alene. Men jeg mærkede ligesom også, at det gik lidt i en tangent af, at jeg måske begrænsede mig lidt for meget. Lidt for godt passet på mig selv. Jeg endte lidt med at have nogle ting, jeg ikke rigtig turde. Jeg havde kigget på den her Hajang Lu-tur, som er den her tur, hvor man er en gruppe af unge mennesker, der kører op i bjergene i 4-5 dage, hvor man kigger på Vietnams virkelig smukke natur, man spiser lokale steder, og så om aftenen, der fester man. Og med det samme begyndte alle faresignalerne bare sådan, seriøst, det her det er bare dømt til at gå galt, tænkte jeg. Så jeg havde besluttet mig for, at jeg skulle desværre bare ikke på den her tur. Hvis man mødte nogen, så var det et af de 4 første spørgsmål. Det var sådan, har du været på den der Hajang Lu-tur? Men ja, det havde jeg ligesom bare affundet mig i, at det skulle jeg ikke. Og så skete der noget. En, som jeg kender hjemmefra igennem min veninde, han er i Hanoi præcis i dag, hvor jeg er i Hanoi. Så nu skal vi gøre det sammen. Hvad er chancen også lige for, at vi er her på samme tidspunkt? Så var jeg sådan, okay, det er simpelthen for dumt ikke at sige ja. Så jeg er stadig vildt nervøs, men jeg synes virkelig, at det er nice at have en, man sådan lidt kender. Det er ham og hans ven, som er fra London. Og nu skal vi mødes, og så er det blevet altså absurd koldt. Sådan, det er blevet Danmark-koldt-agtigt. Så vi skal købe noget varmt tøj. Så det bliver rigtig godt. Nu skal vi på Hajang Lu. Harry og Louis skal køre på den der. Oh, it's for your film? Yeah. Yeah, so I just tried it. I just went up and down for the first time. Struggled a little bit wobbly, like a little baby on that first bite. Make sure you film Harry's first. I haven't tried it, I'm shitting. My name is Wendell. I'm starring the Hajang Lu today. What do I have to say? Sign a contract. Just sign a contract. Det her det er min Easy Rider. Han er 22 ligesom mig. Og Harry sidder herovre. Og også klar. Yeah, give him a sorry, I'm so sorry. Arda Güler, though, in the future, he had a sick World Cup as well. Have you seen his World Cup highlights? Unless you're building a club. Louis har kørt hele dagen, og han har gjort det vildt godt. Lit vildt godt. The ending was good. The start, getting the bearings, but tomorrow is the real test. He slipped, but he good. One little slip cost me my leg. We're staying at a homestay. I feel like I'm back in school again. Yeah, like one big field trip. Exactly. Yeah, it's so cool. I haven't done this shit. Let's be that. Nej.
But I just think I'm free. And nothing thinks I'm me. Some people pay for thrills, but I get mine for free. Get ready with me, guys. Man kan ikke se det. Vi er lige vågnet op på vores homestay, hvor vi har sovet 17 mennesker. Og sovet godt. Og sovet rigtig godt. Og vi har ikke fået tømmermænd af at drikke heavy water. 5% more happy every sip. Louis har slået sin tog. Måske han forstod den. No excuses, man. The bike's calling my name. The bike's calling in Bananglo. Bananglong. Bananglong. Nå, vi ses senere. Hej. Fit check. Vi er på vej hjem. Ja, det er godt. Fit check. Got the bare foot out. Louis han faldt på motorcykel i går. Men han har det godt, siger han. Wrist is a bit bigger than normal, but it's not too painful. I got some nice painkillers yesterday that Sarah found on the floor. Jeg fandt dem i skraldespanden. We had a good night's sleep. We got attacked by an alien this morning. In the bathroom. Og vi skreg begge to. Ja. Efter Hajang, så tog vi faktisk tilbage til Hanoi og brugte nogle flere dage sammen der. Det boostede mig sygt meget at se, hvor nysgerrige og sådan imødekommende de var, imens de var ude at rejse. Det synes jeg bare var en fed indstilling. The soul coffee is hitting as well. But I feel like this is the star of the show. It's greedy. That's how it's supposed to. It's very, very Well versed in the world of salt coffee, so we've had our fair share of salt coffee. Så gik der nogle dage, vi splittes, og så tog jeg videre til min ven.